Som Marcus Aurelius engang sagde, for at leve et godt liv har vi potentiale for det, hvis vi kan lære at være ligegyldige over for det, som ikke har betydning. I dag præsenterer vi vigtigheden af, hvorfor du bør starte hver dag med en stoisk refleksion for at lede et liv, som udstråler modstand, omfavner øjeblikket og inkarnerer dyd. Vi ville sætte pris på, om du kunne vise din kærlighed ved at trykke på like-knappen og huske at abonnere og aktivere bjælleikonet, slik at du aldrig går glip af vores interessante videoer. Forestil dig dette. Hver dag, når solen kysser horisonten, bliver du præsenteret med en mulighed, en chance til at forme tankesættet dit, styrke din modstandskraft og sætte tonen for triumf. Hvordan, spørger du? Gennem den gamle visdom til stoisk refleksion. Stoicismen, født i omfavnet af gammel filosofi, er mere end bare ord på pergament. Det er en levende filosofi, som giver dig kraft til at trives i dagens hektiske verden. At starte hver dag med en stoisk refleksion er som at smide et skjold af modstand, en anker af klarhed og en fyr af indre dyd. Lad os dykke ind i, hvorfor denne praksisen kan forandre livet dit. Forestil dig at møde udfordringer ikke med frygt, men med urokkelig modstand. Stoisk refleksion forbereder sindet dit på modgang, slik at du kan stå stærkt, når livet tester din karakter. Omfavn øjeblikket fuldt ud, for det er alt vi virkelig har. Stoisk refleksion inviterer opmærksomhed ind i dagene dine, berikær hver oplevelse og forankrer dig i her og nu. Ved at dyrke dyder som taknemmelighed, generøsitet og selvdisciplin, hæver du ikke bare dig selv, men inspirerer også de rundt dig. Stoisk refleksion refererer til en praksis forankret i stoicisme, en gammel filosofi udviklet i antikkens Hellas. Stoicismen vægtlægger udviklingen af dyd, selvkontrol og en rolig mentalitet i møde med livets udfordringer. Stoisk refleksion indebærer kontemplation og undersøgelse af ens tanker, følelser og handlinger for at dyrke større selvbevidsthed, visdom og modstandskraft. Livet er en serie med op- og nedture, udfordringer og triumfer. Gennem stoisk refleksion lærer du at forberede sindet dit på de kommende udfordringerne ved at forestille dig potentielle hindringer og roligt vurdere, hvordan du ville navigere dem. Du afvæbner frygten og bliver bedre rustet til at håndtere modgang. Med modstandskraft som din allierede bliver tilbageslag muligheder for vækst. Livets stormer kan rase, men du står urokkelig som et fjeld, ubøjelig og urokkelig. Omfavn øjeblikket fuldt ud. Vores sind vandrer ofte mellem angrene tanker om fortiden og bekymringer for fremtiden. Stoisk refleksion forankrer dig i nåtiden ved at erkende livets ustadige natur. Denne praksisen af opmærksomhed beriger dine oplevelser og forstærker forbindelsen din med verden rundt dig. I kernen af stoicisme ligger dyrkingen af dyder som visdom, mod, retfærdighed og selvdisciplin. Reflekter dagligt over disse dyderne. Spørg dig selv, hvordan du kan inkarnere dem i dine handlinger, interaktioner og beslutninger. Denne stræben efter indre fortræffelighed hæver karakteren din og fremmer et liv fyldt med formål og integritet. At låse op taknemmelighed og tilfredshed er ikke altid en enkel opgave. Stoisk refleksion opmuntrer til taknemmelighed hver morgen. Tænk over tingene du har, forholdene, mulighederne, de enkle glæderne. Ved at omfavne taknemmelighed finder du tilfredshed i øjeblikket, i stedet for at jage uendelige ønsker. I travelers travle liv mister vi ofte kontakt med vores sande jeg. Daglig stoisk refleksion inviterer til selvopdagelse. Når du undersøger tankerne, følelserne og intentionerne dine, afdækker du styrker, svagheder og mønstre. Denne selvbevidstheden giver dig kraft til at udvikle dig og tage bevidste valg i tråd med dit autentiske jeg. I morgenens favntag er du arkitekten af din virkelighed. Gennem den daglige praksisen af stoisk refleksion holder du mejselen, som former tankene dine, hjertet dit og skæbnen din. Dette er din daglige aftale med storhed. En transformation, som begynder med en enkelt tanke, en enkelt pust og blomstrer til et liv fyldt med formål, modstandskraft og dyb opfyldelse. Trin ind i lyset af daggryet. Din rejse starter nu, som solen går ned på dette kapitlet af vor rejse. Husk, at hver dag er en mulighed, en chance til at omfavne stoisk refleksions visdom og forme et liv med formål, modstandskraft og dyd.
Morgen ene dine holder løftet om transformation. Bare nogle få øjeblik med introspektion kan skabe ringer gennem hele dagen din. Fylde den med intention og klarhed. Omfavn praksisen, for det er ikke bare en ritual, det er en livsstil. Et liv som udstråler modstand, omfavner øjeblikket og inkarnerer dyd. Husk at du har kraften til at forme tankesættet dit og navigere livets farvand med noget. Tak for at du blev med os på denne rejsen af vækst og opdagelse. Hold flammen af stoisk refleksion levende ind i dig. Som Marcus Aurelius sagde, når du stiger op om morgenen, tænk på, hvor privilegeret det er at være i live, og puste, og tænke, og glæde sig, og elske. Frem til næste gang, mine medudforskere, fortsæt at blive inspireret og reflekterende. Fortsæt at være tilkoblet for mere styrkende indhold. Glem ikke at like, dele og abonnere, og lad os fortsætte at bygge et fællesskab af formålsdrevne individer. Indtil da, grib hvert daggry og gør det til dit mesterværk. Udforsk flere videoer om personlig vækst og opmærksomt liv ved at klikke på linken nede i beskrivelsen. Ønsker dig dage fyldt med styrke, klarhed og den opfyldelsen, som kommer indenfra. Vi ses i